Du har det i dig. Måske er det svært præcis at sætte ord på det. Men dine forældre ved det. Dine venner har oplevet det. Dine holdkammerater elsker det, og dine modstandere hader det. Nogen kalder det vindermentalitet. Vi kalder det salgstalent. Det handler om at kunne stille skarpt på målet. Om at være i stand til at nå det. Om at nyde det, når det lykkes. For det er, når du forstår gamet, kan læse kunden og bidrager til holdet, at tingene lykkes. Det er ikke noget, man kan læse sig til, men noget, man kan udvikle. Og det er vi gode til hos UC. Vi leder nemlig efter talent. En som dig. Unge, ambitiøse salgstalenter, som vil udvikle sig. Der er kamp om pladserne, men det gør det vel bare sjovere, ikke? Du får plads på et specialudviklet trainee-program, der kombinerer en seriøs businessuddannelse med praktisk erfaring, der giver dig løn fra dag 1, samt løbende provision for din salg. Det tager 2 år, og du får 10 ugers relevant businessuddannelse på skole med andre ligesindede unge. I får et sammenhold, der holder, og en uddannelse, der baner vejen for en god karriere. For når du kombinerer træning i salg, rådgivning og kundeservice med forretningsforståelse og viden om, hvordan du driver en butik, får du en fremtid med muligheder. Bliv UC's salgstrainee. Send os din ansøgning med det samme.